Hvis bare jeg havde nogen, der kunne hjælpe mig med at finde nogle ord. Hej! Hej! Jeg har nogle ord her, Jule. Det er til en historie. Problemet er bare, at jeg kender ikke de ord, og jeg håber, du kan hjælpe mig. Jeg finder ord. Ja, du finder ord. Ja. Hvor har du gemt dem hen? Godt spørgsmål. Ved du hvad, jeg skal ikke bare finde nogle lyser. Okay, jeg skal bruge et tillægsord. Udspillet. Jeg er bare udspillet hele tiden. Okay, vi skal bruge en person i rummet. En person i rummet. En person i rummet. Jeg kender kun én person i rummet. Andreas Mogensen. Så skal vi bruge et navneord igen. Ja, ja, det ved jeg det. Nej. Grydske. Grydske. Ja, hvor er det? Det er musen. Rasmussen. Vi skal bruge et tillægsord. Goddymt. Navneord igen. Noget af det mest populære, jeg giver i julegave, det er ringlight. Ring light. Bam bam. Vi skal bruge et væsen. Kentosaur. Et udsagnsord. Brøle. Brøle kan vi godt bruge. Ja, det kan vi. Familiemedlem. Tip-oldemor. Så skal vi bruge en tid. Den 24. i 12. kl. 19.49. 54 sekunder. 24. i 12. 1949 og 54 sekunder, sagde du. Vil du have årstal? Ja, lad os tage et årstal med os. 02. En farve skal vi bruge. Du har nok troet, I tog rød, så jeg tager grøn. Der er et helt twist her, altså. Jeg troede, du gik den vej, og så sagde du, og så gik du den vej i stedet for. Vi skal bruge et rum. Torturkælder. Okay. Tillægsord. Ubehageligt. Et navneord. Opvaskemaskine. Hvorfor går det altid opad? Hvorfor kan det ikke vaske nedad? Gør det også. Du ser det bare ikke, fordi du kan ikke kigge igennem lågen. Så må jeg jo pengene tilbage. Det er en løgn. Altså det siger opvaskemaskine, så forventer det går opad. Jamen det gør det også. Fint. Så får jeg ikke nogen penge tilbage. Et navneord. Badering. Apropos torturrum. Det må du nok sige. Et navneord. Cykellås. Og et udsagnsord. Spring over. Vi skal bruge en følelse. Ja. Et følelse. Det Det må er- være glad eller sur. Overgearet. Overgearet. Ja. Overgearet. Som det aller sidste, så skal vi bruge et familiemedlem igen. Ja. Ellebelle 910. Bedstefar slog en skide. Ja, det var så alle ordene, hvilket betyder, at vi nu er klar til at lave en historie og sende den videre til vores fortæller. Så Jule, vil du gøre mig tjenesten og sende den videre til vores fortæller? Ja, men ganske vist. Er du klar? Jeg er klar. Wow, det var virkelig imponerende, Jule. Hvor blev den af? Jeg troede, du vidste, hvor den var på vej hen. Ja, selvfølgelig. Gør jeg da det. Goddag, mit navn er Jens Forum, og jeg har fået at vide, at jeg skal læse op en lille julevise. Saml jer rundt om bålet og pas på, at I ikke bliver brændt. Udspillet Andreas Mogens gemmer på en julehemmelighed. Men lidt må Andreas fortælle, sådan er jo nemlig grydeskeer. Og derfor visker Andreas til sin gudyme ringlights. Jeg så en kentaur brøle af min tipoldemor. Den 24. i 12. 2002 kl. 19.49 og 54 sekunder i den grønne torturkælder. Jeg var selv lagt i seng, som en artig, ubehagelig opvaskemaskine. Men baderingen stod på klem, og ud af cykelstien jeg sprang over, så jeg en kentaur brøle af min tipoldemor. Bedstefar blev ikke overgearet, nej ikke spor, men hvor bedstefar dog havde vinet. Hvis bedstefar havde stået og set en kentaur brøle af min tipoldemor.